Hej, jeg hedder Pernille Frickmann og er produktchef og tandlæge her hos Plandent. Og i dag har jeg fornøjelsen af at vise vores nye rodfile, som hedder Orbis Golden One. Orbis er jo navnet på vores eget mærke, og det er jo her, hvor vi har en rigtig god kvalitet til en skarp pris. Orbis Golden One er et reciprokerende infilsystem, og det betyder, at man altid starter først med at lave sin glide path, og det kan man gøre med en håndfil eller noget tilsvarende, før man starter med sin reciprokerende nikkel-titanium maskinfil. Orbis Golden One filene findes i 4 forskellige størrelser. Der er den gule fil 20'eren, den røde 25'er, den grønne 35 og den hvide 45. De ligger alle sammen sterilt pakket i blisterpakke. Til hver fil findes der en tilhørende gutta-perca point og paper point, som også ligger sterilt pakket. Filene er engangs, det vil sige, at de kasseres efter brug, og det giver rigtig god mening, fordi så sikrer man sig, at man altid har en god skarp fil, når man påbegynder en behandling. Og samtidig nedsætter man jo risikoen for krydskontaminering. Filene er fremstillet i GoldWire Niti Alloy, der gør dem ekstra fleksible, som I kan se her meget tydeligt på den røde fil. Men det gør dem også meget resistente over for fraktur. Filens form er, at den har sådan et rombeformet tværsnit, som I kan se her på billedet. Det gør, at der er plads til, at debris kan lægge sig i de her små hulrum, og ikke bliver presset ud i bikanalerne lateralt eller simpelthen ud ekstra apikalt. Samtidig nedsætter det risikoen for, at filen skruer sig ned i kanalen. Som I kan se på billedet, så har filen en multivariabel taper. Det betyder, at den faktisk har en stor konicitet hernede ved spidsen, men så aftager koniciteten, jo længere man bevæger sig op mod filens håndtag. Det gør, at filen fjerner mindre væv op koronalt i forhold til andre filsystemer, hvor filen typisk er kalibreret i samme konicitet hele vejen op. Filene bruges på et reciprokerende program på endomotoren, og det skal være den indstilling, der hedder Wave 1. Ønsker du at vide mere om Orbis Golden One, så er du meget velkommen til at kontakte vores callcenter på 43 66 44 44. Spørg efter Marianne eller Christina, som er specialister på endodonti.